De udtænker en højst besynderlig plan. De udtænker en højst besynderlig plan. Den uartige dreng udtænkte en plan for at stjæle nogle penge. Den uartige dreng udtænkte en plan for at stjæle nogle penge. Den uartige dreng sad på kanten af båden og dinglede med benene. Den uartige dreng sad på kanten af båden og dinglede med benene. Vi sad ude på anløbsbroen og dinglede benene i vandet. Vi sad ude på anløbsbroen og dinglede benene i vandet. Vi padlede mod anløbsbroen. Vi padlede mod anløbsbroen. Han flyttede tømmerflåden med en padle. Han flyttede tømmerflåden med en padle. Tømmerflåden flyder på overfladen af søen. Tømmerflåden flyder på overfladen af søen. En flåde af skibe er synlig på overfladen. En flåde af skibe er synlig på overfladen. Flåden er meget dyr at vedligeholde. Flåden er meget dyr at vedligeholde. Huset er svært at vedligeholde. Huset er svært at vedligeholde.